Hvis du falder i vandet, kan du drukne. Derfor har vi udviklet en løsning, der guider dig sikkert op igen og samtidig alarmerer andre. Der er for mange, der desværre falder i vandet fra kajkanten, fra Lystbåhavnen, fra jollen. Ofte sker det i mørke, ofte er man helt alene, uden nogen til at alarmere. Virksomheden NoDrown har udviklet et system, der rekvirerer hjælp fra Alarm 112, fra andre telefoner i området og helt lokalt fra redningsposter og stiger i havnen. Det er din telefon, der holder øje med, om du falder i nærheden af vandet. Hvis det sker, så sendes straks en besked til skyen, og samtidig spørger telefonen dig, om du er okay. Kommer der ikke et positivt svar fra dig, så alarmeres Alarm 112 med din position, og samtidig informeres andre telefoner i nærheden, om de vil hjælpe. Alarmenheder, som er monteret på redningsposter og redningsstiger i nærheden af dig, de vil blive aktiveret og med lys og lyd guide dig op igen fra havnebassinet. Det er en ny måde at tænke alarmering på, men vi har tjekket det på 11 forskellige smartphones og på de 3 netværk, der findes her i Danmark, og det virker. I Danmark har vi 8.750 km kyststrækning, og der bor mere end 1 million mennesker nærmere end 1 kilometer fra vandet. Husk, NoDrown passer på dig i nærheden af vandet.